Du ser da godt ud, sagde. Sejler han en hologram. Og så kan jeg også mute. Okay. Oh. Jeg synes, det er et mærkeligt svar, bare begynder at danse. Det. Nej, nej. No. Ligner sådan en pokeball. Jeg løber boks allerede den sådan. What? Det kan du sgu ikke vide. Ej, det kan jeg ikke. Jeg tror ikke... hvis det er bots, der har crowns herovre, som er virkelig dygtig til at edit, holy shit, så er de blevet upgraded. Ja. Men der er noget, der er rødt. Ja. Hvad er det? De fighter. Ja. Dropper de der AI eller noget? Nej. Dropper normalt. Hvordan? Så er der en kalde. Kalde under chokker. Ellers er det lidt svært til. Okay, ham 22 herfra. På dem der. De er 56. Du har et skud og skud. Ja, jeg kan godt se, det er måske ikke... Som en shotgun virker det heller ikke lige, men... Og vent, dem er jeg på hold med dem der. Hallo! Au, for fanden! Han gør mega ondt. Jamen, du må godt få den. Jeg gider heller ikke dem alligevel. Jeg vil bare have ham nugget. Der er en jetpakke. Ja, de er også tilbage. Nå ja. Ja. Den er god. Den fungerer ligesom en normal jetpack. 100 et eller andet meget. Det er meget. Nok. Jeg åbner... Nå, okay. Det var ikke ham. Ej, nej, jeg lukker lige igen her. Jeg kan smide det. Wait. Okay, er det den væg? Nå, det er alt væg. Det var ikke. Nej. Men, var det hans væg, det her? Og det var hans, derfor jeg kunne resette den. Ah. Hvad er det for en eller anden her? Det er en normal. Bare vind, man kører. Jeg tror, du var... Tarkis, eller vores væg. Hvad? Men den, det lyder som sådan... Stærk sådan. Har du mere den der spray kun. Der? Stop den lille sin guru, for han drikker sit skøn. 109. To nok. Vigtigt. Han, ja, men han bruger walls. Den sådan. Nice. Nej. Nice. Godt det. Der ligger sådan en der. Jeg havde en lille lille. Nej. Åh, han one-shot mig med den nye. Ja, han er cracked 127. 200 mig. Nice. Der er en, der chopper jer. To, der chopper jer. Jeg har jetpack. Jeg har en jetpakke. Ja, det er helt nok. What? 100 noget. Hvor er de henne? Det er mig. Jeg skal reload. Han er da lidt en sweat, ham her, vil jeg sige. Nok. En YouTuber. Det er derfor, han er en gamer. Ja, lige der lige her. Men jeg bruger den anden shotgun. Ja. Nej, det er toxic, der gjorde det der. Ja, det er lidt toxic. Toxic faktisk. Den kunne ikke sætte der. Den kunne jeg ikke... Det må jeg da sige. Den kunne jeg ikke sætte. For jeg kan ikke stoppe min midmiss, så jeg kunne ikke sætte den out of wall. Wait, der er en guldkugling. Den er jeg også lige omkring og pikke ekstra, kan jeg mærke. Den skal dø! Yep. Dø! Hvad fik du? Den lorte shotgun. Hvad er det her? Ja, no worth. Simpelthen. Den kan vi dele sammen, så kan du få den om tirsdagen, og torsdagen, og søndagen, og så kan jeg få den de andre dage. Okay. Yes, torsdag og søndag. Ja. Og så deler I den mand, der er. Ja, præcis. Ej, jeg mangler 2 HP, det er en yogis, det her. Dårlig. What? Thank you, Saki, det er tirsdag. Det er det ikke, det så, yep, noget andet. Ja, så du må gerne få den. Det er torsdag, det er torsdag. Ja, men det var også tirsdag. Det er ret nok. Det er rigtigt. Det er perfekt. Det var efter... Wait, de er bærer kommet tilbage. Men der er jo nogen to. Åh, det er godt også. Hvor kan I se alle der? Man kan se, at den der marker ting. Hvad er det? Åh, for... Ja, jeg fandt den ene. Yep, super. Der er oppe eller? Et eller andet sted, jeg ved. Yep, jeg også. Nå. Oh, lige bag mig. Han laser med en SMG. Så jeg ved godt, det er sent, men de må da godt bare lige... Tak. Jeg skal bare vokse. Yep.
Altså syv border pills, ikke? Der finder han altså bare en modstander med det samme. Nice, tror jeg. Og det er ham thermal og en sniper. Nice. Han er ikke tilfreds. Jeg er død, Kim. Ja, det er jeg også næsten. Ah, det var lige nok. Jeg kan godt mærke, at vi skal ud i noget reboot her. Kan jeg flyve hele vejen herop? Det er spændende. Ja, det var godt. Ellers har det gået galt. Men man kan scope med en sniper, mens man bruger jetpack. Er det ikke nyt? Nej, det er. Er det? Jo. Jo, det er der. Man bliver ved med at flyve op af, når man bare så gerne vil scope. Har 100 eller et eller andet. Nice. Ja, men der er pænt meget 100% af, jeg kunne sige. Prøv der. 100, han død. Hundrede på den ene. Hov, oh, nej. Det var sgu nogle andre. Hej. Nice. Jeg lavede nogle nye spilder. Så tager jeg da lige et stykke af det her. Har du ikke så de der armor walls der? Spiller den der ring, hvis jeg kommer der ny? Ja. Ja. Oh, fuck det lort. Den skader semi. Ej, det er fedt. Jeg er en lille andre, der er sådan en niveau, og det kommer ikke til at ske. What? Jeg er sådan egentlig guld for en niveau, eller de gamle. Ja, det er måske det smarteste, man er her. Ej, du er lige sniperet eller andet. What? Ja, det er vi. Nå, det er så ikke. En dernede her. Ja, hvordan fik jeg brugte mit jetpack. Ved du hvad? Think of the first der. Han havde den også noget, ikke det? Jo, grå. Tak, skal du, vil du have en? Værsgo. Nu tager jeg den grå. Værsgo. Tak. Fra mig til dig. Det er jo torsdag. Det er faktisk torsdag. Yep. Har vi noget i hilsen? 90 måske helt op. Kan I chopper? Ja, kom op til ham. Hvad er der? Nej, der er der. Nok. Hvor er der endnu et spørgsmål? Halløj. What the fuck? Jeg ved ikke, hvilken bil, der kommer ind hjem der, men goddag. Ej, i stuen. 217 bomber. Åh, han er der. Hvor er jeg? Low fuel. Fuck. Det er uheldigt. Væk. Jeg skal lige reload. Ærligt. Jeg reloader lige. Han er sød. Han er det, jeg ser nærmere. Har du en smule gidskud? Ja. Jeg kan ikke lige komme op og give en spørgsmål, så jeg kan blive med at spørge. Jo. Hvor er det, ja. Jeg thrower. Gør det, gør det. Det kan jeg. Jeg kan godt lige komme, eller, ja, det ved jeg ikke. Jeg kan godt lige hæve sniperen. Ja, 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 men det frustrerer mig den her, for så man skal man prøve, så skal man reload begge guns. Ja. Det er ikke optimalt. Hele sniperen spreder det værste, hvor man reloader spiller. Ja, det er rigtigt. Sådan er det her for skin. Det er jo true. Moon Knight, er det også en eller anden Marvel-karakter, jeg ikke kender? Må det være. Det er sådan noget, det er lige sejleren det der. Det lyder som en kæmpe sweat skin. Fistic bundle. Nej, ham der Moon Knight, hans Eddie-style. Hvorfor er de er der sådan nogle hvide skins? Jeg vil gerne vide det. Jeg vil gerne vide det. Du er så sjov, kan du? Yep. Lille freak. Jeg er lige nok at køre med en. Han går ud. What? Jeg troede, vi havde noget. Åbenbart, ikke? Åbenbart. Okay, der er flere af mig. Okay. Jeg er ikke død her mere. Han, nok.
Jeg har... Jeg har kun den her lorte SMG. Det er den, jeg kan tage. Kommer en mere ved mig. Hvorfor er der tre mand på mig? Jeg fik... Tank under mig. Jeg har kun den der lorte SMG, der bare skyder opad. Jeg er nok en fra et andet hold også. Og så første jeg en fra et andet hold. Og så... Der kommer flere og flere hele tiden. Det var ikke fedt. Det var ikke... Det var ikke en fed oplevelse. Nej. Men jeg er smartish. Så. Altså, helt chiller. Jamen, der kører en tank under mig. Hvor rammer du om ikke, der er dårlig? Ej, lad han det til at bumme nu. Bum, bum, bum. Det er 30, jeg tror ikke, han er det blevet. Jo. Holy shit. Kan jeg lige tage mit sådan kort? Har du skud til den? Og der er skud. Nice. Fucking stupid. Ja, det er ikke rigtigt. Det er bare at altså, hvis det er dig, så er du bare løbet. Der kan han jo sådan gøre, at jeg tænker på holdet. Der er en teamspiller, ikke? Yep. Sejleren! Apropos teamspiller. Sejleren! Sejleren! Det er lidt ærgerligt gjort, det der. Så. Det vil jeg da sige, det er. Så kan godt mærke, at der er en, der ikke skal ræses lige om lidt. Det er okay. Det er sådan en der. Ja, han stikker nok væk fra dig, ligesom alle andre. Løber simpelthen. Ah, siger de. Jeg har overhovedet fået lukket. Nej, men jeg kan ikke finde det. Okay, den er altså ikke for stor på afstand. Jamen, det er sådan lidt den gamle combat. Der er nogle AIs. Jamen, jeg har med et skud. Mere af det. Nå, det er godt, der. Jeg skadede lige 61 på, hvad jeg synes var lang afstand. Ja. Han er en dogskubbet. Det er to. Ja. Er der en respawn man inde? Jo, det er der. Ja, skynd. Har vi launchpad? Nej. Der er det ikke shockwaves. Jeg bliver sniper. Jeg kommer bygge for. Nu er jeg den ene. Skud mats. Tænk, jeg vil one shot den. Ja, det var luftskud varmen. 120 har mere. Knocket. Så må de jo lade være. Jeg skal lige reloade den her shotgun her. Fik du matchen lidt oppe? Nope. Den ene ligger nok. Vi skal ud af. Skud. Næsten armor. Det er godt. Jo ja. Kan vi få ham? Han er på armor rundt ind. Der er afvæg. Kan ikke komme ud. Det var afvæg. Nu kan han ikke. Han er ude. Han lukker. Så har du den bare. Han kan ikke komme under for. Nåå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  Ej, det er også træls, men jeg stikker den. Ja. Nåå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  Cracket. Ramt. 26 hvid. Den smager også bare bedst, den er. Hans vennes rammer også godt, kan jeg fortælle. Rammer han bruger splashes? Ja, der er en... Anden, der læser med her. Med for safety. Åh, den anden er også. 150. Han der er en, der lige over dig, Steiner. Jamen, jeg er også sikker. Må jeg ikke nogen mats? Ja. Nice. De stager noget. Den anden var low. Ja, han er lidt healet. Jeg skal også en. Jeg er low. Jeg er sådan. Han er ondt. Jeg har ikke nogen mats. Nej. Niche bare. Ja, der er en kant, der er. Ja, lidt. Jeg kan faktisk meget godt lide den her shotgun. Det er det der jo med skud, men altså. Jeg føler det mere consistent damage. Ja. Så bare lige reload lidt hurtigere, så er det også fint nok, at det kun var et skud i. Men hvordan fanden fik du ham? What? Hvad snakker du om? Jeg er jo inde og bokse ham og skyder noget. Nå, jeg er bare... Nå, okay. Jeg fik hjælp. Ja, tror jeg. Low. Han er ikke død.
Pas på ved dig. Det er fem for lige. Det er nok, han er. Død. Død. En tilbage. Hvor? Ja, på vej. Jeg ved, hvad der er. Han, de håber simpelthen bare noget død. Der er også meget, der er også meget pres på. Lægger en jetpack op. Det kommer endda fra eksperten, der er rigtig god til at finde ud. Men jo, gør han lige. Den svager faktisk min jo ned. Stop med sådan. Hej! Husk at kigge op! Det er ikke pickaxen. Det er rigtigt. Det var en SMG fra above. Det er en glider ham der her, eller hvad er det der? Ja, det er en glider. Det forvirrer mig virkelig meget, at man bare fortsætter op ad, når man er i gang med at heavy sniperen. Med sådan en fucking anvil APG. Hallo, han er nok. Løber ind til her. Nice. Jeg ramler mig en gang. Ja, det. Der er en med, der lukker, hvis det er, at du... Jeg skal have måske... Yep, med det. Jeg tænker, jeg bare lige nævne det for dig. Ja. For at gøre det nemmere. Er der laser? Eller crack? Eller? Okay, den der ramte, den er også ligegyldig. Yep. Han er ikke tilfreds, tror jeg. Nej. Må jeg spille et bedre spil. Eller ikke? Det er det sidste. De spiller et bedre spil, så han. Ej, det er også uheldigt, at der lige er så langt nede der. Altså, hvad, hvorfor er der også... Altså... Jeg klodede lige mit røg, jo. Den sidste der på dig, så jeg kan bestå nok at to. Åh, jeg har styleren. Ja, det er nok et sted, jeg ved ikke, hvor han ligger fast. Vi kan også tage kanonen op fra den der ene, når vi tænker over det. I stedet for at være smart. Jeg tror lige, du er mig, der ramte ham. Det tror jeg også, vi gør lige det, du skal. Ja. Ja, den er sjov i guld. Hvad gør den i guld? Meget damage. 194 tror jeg ramte i hovedet. Oh. Oh shit. Det kunne være fedt, hvis den kunne one shot. Men det gider de bare ikke. Altså, hvis det ikke engang en heavy sniper kan one shot, der er jo et eller andet. De giver det ikke.